alle har en eller anden kanon inde i hovedet og siger, at dem kan jeg bedst lide. Her er det nogle af de lykkelige oplevelser, jeg har haft med lyrik. Og det har smittet mig, jeg håber også, det smitter videre. Man kan dagligt undre sig over, hvor ting bliver af. Ikke nødvendigvis kostbare ting, men på anden måde værdifulde. En bog, man kunne læse et par sider af. En yndlingsnøde knækker. En bestilt teaterbillet. Man så den for 20 minutter siden.